vågne sig. Så er det bare at det forbundet. Og det øjeblik, man er færdig, så tager man den nogle næste. Og så holder det luften. Og jeg husker, at de mindste træk først, så de er en masse og løg med. Ja, overhovedet. Man kan bare risikere en bakker sådan her, hvis man er lige. Ja, det kan man. Det kan man. Badefaciliteterne er forresten blevet lukket. Hvem timer først det? Er vi klar? Klar derovre. Jamen, 3, 2, 1, nu! Go, go! Go, go, go! Træk! Hey! Ja, fuck ja! Fuck ja! Ja. Jo. Det er det afgørelse på mål på den tredje plads. Ej, den er god nok. Netop den færdig. Vi skulle næsten have det.